Okay, fra husholdningerne så kommer der arbejdere til virksomhederne, og arbejderne de køber varer fra virksomhederne til deres egen husholdning, og fra udlandet så er det, at man importerer råvarer til virksomhederne. Det er sådan, at virksomhederne giver husholdningerne profit og løn, og når det er, at husholdningerne har fået deres løn, så bruger de deres løn på privatforbrug i virksomhederne. Og pengekredsløbet, det er helt simpelt. Altså, vi får penge fra virksomheden, og så bruger vi så de penge på virksomheden. Virksomhederne betaler skat til den offentlige sektor, og det gør husholdningerne også. Vi betaler så også afgifter til den offentlige sektor. Den offentlige sektor betaler indkomst, altså giver os løn og indkomstoverførsler. Og den offentlige sektor, den giver subsidier og varekøb til virksomhederne. Virksomhederne, husholdningerne og den offentlige sektor opsparer penge i den finansielle sektor. Og den finansielle sektor giver så lån ud til den offentlige sektor, husholdningerne og virksomhederne. Husholdningerne importerer forbrugsvarer fra udlandet, og virksomhederne importerer råvarer og maskiner fra udlandet. Så udlandet eksporterer til virksomhederne. Staten den finansierer i den offentlige sektor, og udlandet, det er så betalingsbalancen, der hvor betalingsbalancen er. Lønnen, indkomstoverførslen, varekøb og subsidier er alt det, der kommer fra den offentlige sektor, og de forøgelser. Hvorimod at skatter og afgifter skatter og afgifter fra husholdningens side og skatter fra virksomhedens side, de formindskes. Skatter og afgifter, de forøges. Altså den kontraktive finanspolitik, så vil det sige, at skatterne fra virksomhederne, det vil forøges, og husholdningernes skatter og afgifter, de vil også forøges. Hvorimod at den offentlige sektors indkomstoverførsler til husholdningerne, de formindskes, og varekøbene og subsidierne til virksomhederne, de formindskes også. Økonomiske kredsløb.